Kunne du også godt tænke dig at kunne skrive rigtig flot? Det giver jo en vældig god virkning at have en flot håndskrift. Her i Paper Passion, der har vi givet nogle gode tip. Og jeg kunne godt tænke mig at vise jer lidt om det. Der er sådan flere alfabeter med. Og vi går ud fra helt almindelige blokbogstaver og din egen skrift. Og nu skriver jeg lige med rødt, så lidt nemmere kan se det. Sammen med Paper Passion kommer der også sådan et linjeark. Det kan I også købe løst. Se, noget af det, der er smart at tænke på, når man skal prøve at skrive selv, det er, at det er godt, hvis man kan lade være med at have bogstaverne for brede. Og det gælder egentlig, om I skriver med store eller små bogstaver. Kan I se her, jeg giver kun det der L. De får bare en lille bitte fod at stå på. Så holder jeg mig til linjerne, og det kan godt give nogle lidt... Det blev faktisk lidt forkert, det K der. Hvordan skulle jeg se sådan der? Og prøv at kigge på de der helt enkle bogstaver. Se, det blev da flot, ikke? Så kan man yderligere gøre lidt ved at give alle nedstreger. Det kan I se her på den anden linje, der er der ligesom dobbelt op. Og I skal kun gøre det med nedstregerne, for det er sådan en gammel, det er faktisk en gammel ting fra dengang, man skriver med pen. Så, og I kan godt mærke, når I er ved bogstavet, var det her en nedstreg, eller var det en opstreg? K'et har faktisk to nedstreger der. Og E'et har kun en. Alle de her, de er tynde. Tillykke! Og så kan man også lige sætte små fødder på, så står det hele meget bedre. Sådan, sådan, sådan. Se, det gav jo en fin virkning. Nogle gange er det godt at lave det stort. Her kan I se, der er lige givet det lidt sving også. Men kan I se, det er det samme princip. Og der er flere forskellige, også, ja, også små og store bogstaver. Og det kan altså også være et godt tip, det er Annikas tip. Hun siger, skriv nu først, hvad det er, I vil sige. I øv jer. Lav det lille øveark. Så ved man, hvor meget det fylder, og så kan man meget bedre lige sætte det rigtigt ind. Så kan det også være smart at vælge sådan nogle papirer, hvor der er linjer på. Eller også, så kan man altså til vores tusser her, der kan I sagtens bruge blyant. Det betyder ingenting med at tvære ud. Er man venstrehåndet, så er det også en stor fordel, fordi de tværer ikke ud, hvis du sidder og skriver oven i det. Det var lige lidt tip fra os. I kan læse mere i Paper Passion. Og jeg håber, at I får skrevet noget rigtig flot.